4, 3, 2, 1, 0! Alle sammen. Og grunden til, at I er her, det er jo selvfølgelig, fordi I skal finde ud af, hvem der vinder Danmarksmesterskabet i brolægning 2025. Og det har været nogle hektiske dage. De har knoklet røven ud af bukserne, og det er 3 skoler, der har konkurreret sammen. Og tak til de 3 skoler, fordi de har bakket op og fundet nogle pragtfulde elever og meget dygtige. Og tak til Jannik for byggeriets uddannelse. Han skal slappe af for dage efter det her. Det er ikke noget, der går stille af sig. Tak til faglærerne, alle faglærerne, der er kun 2, der er her. Nikolaj og Magnus. Tak. Magnus, tak. Og tak til det hele drejer sig om, deltagerne i DM. Tak til sponsorerne, som hænger her bagved. Jeg vil lige sige, uden dem havde vi ikke mulighed for at få en stand her. Så det er altafgørende, at der er nogen, der vil sponse lidt med en gang imellem. Tak til alle, og hvis jeg har glemt nogen, så tak til dem også. Det har jeg det med. Jeg er ved at komme op i alderen. Jeg vil lige sige, at der er også nogen, der har sponset nogle rigtig flotte gaver. Brolæggerlaget blandt andet. Og så bliver der også nogle rigtig flotte gaver igen fra Dalsgaard Diamantimport, som har sponset noget. Det ser I. Skal vi ikke sige det? Så er der de 3 skoler, og Lønmark Horsens herovre, som er Nikolaj fra Saljange Lunde Brolægning, og så er der Astrid fra MJ Brolægning, og er du sej. Sådan. Og så har vi her fra Next, på denne her, der har vi Mathias. Og Mathias Lukas fra Gyldendal Brolægning. Gyldendal Brolægning. Ja, jeg siger undskyld. Så har vi fra Aarhus, Aarhus Tech. Så har vi Victor fra Landjord. Og så har vi Johan fra Landjord. Og jeg har været dommer sammen med John Mads, så hvis der er nogen, der ikke er enige, så er det jo John og mig, I skal tale med om det. Mest John sikkert. Jeg har det varmt. Men jeg kan sige, at de 3 opgaver, som er her, de ligger utroligt tæt. Det er sådan, at vi har haft målbåndene fremme, og de ligger alle sammen inden for 1 centimeter. Og når man taler centimeter i brolæggerfagsprog, så er det sådan cirka godt nok. Hvis det havde været en rigtig svendeprøve, så havde alle bestået det her. Fordi de er absolut god kvalitet, alle opgaver. Når det så er sagt, så har vi jo været helt nede og måle fint. Vi har været nede og se på lunker. Vi har krasset lidt i fuger. Vi har tjekket et par steg. Vi har kigget lidt på helhedsindtrykket. Vi har gået det hele igennem med højder, med vandret og så videre. Og det samlede resultat for det. Hvorfor er jeg her? Det er jeg, fordi jeg skal fortælle, hvem der vinder DM i brolægning 2025. Og det gør Aarhus! Tak. Og jeg kan fortælle, at de der brolæggerhammer, som Dalsgaard har givet i gave, det er rigtig håndsmedede hammer. Og det er sådan nogle, der holder hele livet, medmindre man sælger dem på et værtshus eller mister dem. Tillykke!